Goddag alle sammen. 2012 er nu ved at være slut. Det går lidt bedre med dansk økonomi, men det kan stadigvæk gå endnu bedre, og det kan desværre også komme til at gå endnu værre i det kommende år. Og derfor er det vigtigt, at politikerne får igangsat en reform af især selskabs- og erhvervsskatten, så man giver danske og udenlandske virksomheder lyst til at blive i Danmark og derved sikre Danmarks økonomiske fremtid og sikre fortsat beskæftigelse her i landet, både for de lavt uddannede og de højt uddannede danskere. Fordi der er jo en sammenhæng mellem disse grupper er i fortsat beskæftigelse og at man har social og økonomisk stabilitet her i landet. Og derfor må jeg jo så sige, at den nuværende regeringspolitik på området med, at man ikke ønsker at sætte selskabsskatten ned, og at man har lavet disse åbne ideologiske skattelister for virksomheder for at hænge virksomhederne ud, det ødelægger jo virksomheders lyst til at ville være i Danmark, og derfor kan jeg kun på det kraftigste opfordre regeringen til at droppe disse åbne skattelister. Noget andet er samhørigheden i det danske samfund. Hvis du sætter dig ind i din bil og kører fra Aalborg i nord til Sønderborg i syd, og passerer igennem en masse af disse små landsbyer, der ligger langs landevejene, langt væk fra motorvejene, så vil du se i disse små landsbyer, i det jyske, at der står masser af huse til salg. I disse huse har der boet mennesker, som havde drømme og ønsker om fremtiden, men som har set deres liv beslået i stykker af den økonomiske krise. Og for at give disse mennesker en tro på fremtiden, så bliver man nødt til at få gang i beskæftigelsen og gang i dansk økonomi. Helle Thorning-Schmidts genoprettelsespakke har jo vist sig ikke at have nogen effekt, og især disse akutjobs har jo heller ikke vist sig at have nogen effekt. Derfor kan jeg kun opfordre til endnu en gang at gøre det nemmere for danske virksomheder at etablere sig rundt omkring, især i oplands Danmark, hvor man har behov for beskæftigelsen. For hvis der ingen beskæftigelse er, så kan man jo bare se, at så medfører det jo en stigning i sociale problemer og i sidste ende kriminalitet, og det har et land som Danmark ikke råd til. Derfor må den danske stat sammen med de danske kommuner få gang i hjulene, især ved at gennemføre eksproprieringer af tomme områder, hvor man så kan bygge fabrikker, som derved kan give gang i dansk økonomi og sørge for, at færre danskere er på sociale ydelser. Med en god måde for, at man kunne spare på kontanthjælpen, hvis man øgede bundskattegrænsen, så derved, at de mennesker, som i dag er afhængige af offentlige ydelser, de havde incitament til at få sig et job, så de ikke længere ville søge mod kontanthjælpen. Det, som regeringen har lagt for dagen med, at man ville lave en reform af kontanthjælpen, bare for reformens skyld, vil jo i sidste ende kunne medføre social uro, som det vi har set i for eksempel Spanien i det år, vi nu forlader. Og jeg mener i hvert fald, at Danmark har ikke råd til, at vi i 2020 ser scener som dem, vi har set i Madrid, men bare i København. Og derfor skal vi gøre alt for at forhindre dette. Noget andet er uddannelsesstøtten. Sådan som det er nu, så har regeringen fremsat, at de vil skære i uddannelsesstøtten, og de vil have de unge hurtigere igennem uddannelsessystemet. Problemet er jo bare, at hvis de unge skal jaskes igennem uddannelsessystemet, så vil vi stå med en generation af unge mennesker med halvdårlige uddannelser, som ikke vil være til gavn for nogen eller dem selv. Alt i alt mit ønske for det nye år, at vi får en lavere selskabs- og erhvervsskat, vi får slanket den offentlige sektor. Vi ser rundt omkring i Europa, at lande med en tung offentlig sektor, at disse
er i store problemer, og derfor er det vigtigt, at vi får reformeret den offentlige sektor for at skåre ned på antallet af offentlige ansatte. Fordi sådan som vi står i nu, der har vi næsten 1 million offentlige ansatte, og det har et samfund som det danske ikke råd til. Og derfor foreslår jeg, at man i de kommende år laver større privatiseringer af den offentlige sektor, så man derved kan sikre en dynamik i samfundet, en dynamik, som det danske samfund mangler. Et samfund, som desværre til stadighed sætter systemet over mennesket, det dræner samfundet for innovation, har et samfund som det danske simpelthen ikke råd til, hvis vi stadigvæk skal fortsat bevare vores velstand. 2012 var også året, hvor vi så, at der opstod en konflikt mellem 2 religiøse grupper i en dansk boligforening vedrørende et juletræ. Gensidig respekt er vejen frem. Hvis vi ikke har gensidig respekt for hinanden, så går det ud over samfundet. Godt nytår alle sammen. Vi ses i 2013.